Den store twerkende popprinsesse Miley Cyrus er blevet single igen. Efter et 3 år langt on-and-off forhold til skuespilleren Liam Hemsworth, så har deres talsmænd altså nu officielt været ude at sige, at forholdet det er slut. De to blev forlovet tilbage i 2011. I 2012 der blev brylluppet udskudt. Nu skulle det altså så endelig være afblæst, og det ser ud som om, at Miley hun får mere tid til sin sprudlende om en meget afklædte karriere.